Man tænker ikke over, om man skal køre rundt om aftenen og lede efter sin far, som er ude på druk et eller andet sted. Klokken midnat som 9-årig, om man skal op i skole næste dag, og ikke ved, hvor ens far er henne. Det tænker man ikke over som værende noget, der er skidt eller unormalt, fordi at det er, man har ikke oplevet noget andet. Det her, det er trøjen, som min barndomshelt Clarence King blev reddet i midten af 80'erne, da jeg rendte rundt herude som barn. Og jeg har fået lov til at ride i den her ene gang i dag, hvor jeg skulle debutere på Klampenborg. Så det er stor nostalgi at få lov til at tage den her trøje på. Følg Martin Svaneborgs vej, når han følger i sin fars fodspor, en af Danmarks bedste jockeyer, i dokumentaren For min far, her på DK4.